Selvfølgelig, når jeg kommer, de kender ikke, og de gamle mennesker fleste, de er ikke vant til. De gamle, en 90-årig har ikke vant til at have en tørklæde på, der kommer i hendes hus og render rundt. Det har hun ikke vant til. Så selvfølgelig, der er et eller andet, og de begynder også at spørge ind og sige, ved du hvad, hvilken religion det tilhører, og de er nysgerrige. Men når man har lært hinanden at kende, synes jeg, at det er ikke så svært. Til sidst, man bliver glad af hinanden. Man bliver helt sådan tæt på og knyttet. Og ja, så det er sådan helt almindelig menneskelighed. Man kan godt. Man kan altid godt samarbejde. Så uanset. Jeg føler taknemmelig, og det gør jeg. Grunden er, at jeg gør det for, at jeg har et job. Jeg har nogle børn, der går i skole og har fred og lever fred. Og det kunne jeg ikke få i Somalia måske. Jeg kender rigtig mange veninder, som døde i fødselen. Og det synes jeg, hver gang når jeg tænker tilbage, at jeg har det godt, og jeg er taknemmelig for det. Og mit håb er, at have lille Danmark har det godt. Så har vi det godt, jo.